Velkommen til Naturtalentscenen. Her står jeg med Naturtalentvinderen 2018, og det blev jo hornuglen. Og lad mig høre en gang her, hornugle, hvad siger du til det? Hvad så, Andrea? Nu er det jo helt store med, at du har vundet Naturtalent 2018. Hvordan har du det med det? Ja. Du har jo været ret så sej. Ved du godt, at det er faktisk første gang nogensinde, at nogen har vundet over Næsebjørnen? Hvordan har du det med det? Ej, det er helt vildt, ikke? Vi er i hvert fald utrolig stolte, og jeg tror, Andrea rigtig gerne vil sige tak til alle de fans, der har stemt på hende i løbet af sommeren. Er det ikke rigtigt?